Hej alle sammen og velkommen til en helt ny video. I dag der skal jeg simpelthen vise jer en glitch i FIFA 16 i Ultimate Team. Og det er med et rødt kort, hvis du nu får et rødt kort med en af dine spillere, og så du har virkelig brug for ham i din næste kamp. Så viser jeg jer igennem, hvordan at man gør, og jeg kan godt sige, at det passer. Så lad os simpelthen bare komme i gang. Som I kan se, så får jeg rødt kort med Kurtzuma, og I bestemmer simpelthen selv, om I vil gå ud af kampen, eller om I vil blive inde i den. I kan se, at jeg har fået rødt kort med Kurtzuma. I skal lede efter modstander, og skal I lukke jeres applikation ned og gå ind i FIFA igen. I kan se, det røde kort er væk med Kurtzuma. Jeg håber, at I kunne lide videoen alle sammen, og vi ses simpelthen bare næste gang. Hej!